Der er ryk på programmet i dag. Det her er Frederik Bavnsø. Jeg der følger mig, I kender ham. Han sniger så tit med på de her videoer. Nogle gange så render han sgu bare rundt og tænker, hvad fanden laver han? Hvorfor gør han det samme som mig? Så er det så, fordi det er min træningsmarker. Nå, lige til at starte med. Husk lige at trykke på abonner nede i bunden, og så trykke på det her klokkeikon, så I ikke misser de her videoer. Så bliver jeg super glad. Men dagens rygtræning, det var en komplet rygtræning i dag. Vi starter med en pulldown øvelse, one arm pulldown. To følelsesæt, som jeg kalder dem. Det er de her opvarmningssæt, hvor det gælder om at ligesom få noget blod ud i musklerne og få gang i centralnervesystemet, ligesom at sende signaler ud til den muskel, at nu er det jeres tur til at lave noget. Så kørte vi fire sæt af. De første to, som sagt, de her følelsesæt, og så kørte vi det her 95%, som vi altid gør, hvor der lige en enkelt rep eller to tilbage, og så kører vi et all-out sæt til sidst. Rep range, det ligger mellem 8 og 12. Følelsesættene 12-15, og så to working sets på 8-10 rep. Machine row, vi har heroppe, hvor man kører med albuen op for at ramme toppen. Det er faktisk også vores bagskuldertræning. Jeg kører ikke super meget isoleret bagskulder. Jeg synes faktisk, at jeg rammer min bagskulder bedst at lave rows med albuerne oppe. Så det er faktisk også vores bagskuldertræning, det her. Og der kører vi altid lidt højere i rep, og der kører vi tre sæt af 15 rep, hvor der er fuld fokus på at squeeze, så det hele topryg og bagskulder, der virkelig får lov at arbejde her. Der kan godt lide at køre det på en eller anden maskine, hvor der er chest supported, så man ligesom har noget at trykke igen mod, og så fuld squeeze. Så 3x15 af den kørte vi. Så tit vi kører den. Det her med, at man sætter den død hver gang, men man stadig har et let opspænd. Det der er super fedt ved den, det sørger for, at du kommer helt ned og står parallelt med gulvet hver gang. Hvor når man ser almindelig pendler rows efterhånden, som bliver hård, så kan man godt have tendens til at rejse sig mere og mere op. Så på den her måde, der er pendler row en rigtig, rigtig fed øvelse. Plus, at man virkelig har mulighed for at arbejde med det her eksplosive på hver eneste rep. Virkelig re-rack eller reset sin position igen, inden man laver næste rep. Men husk, sæt den død, men stadig have et let opspænd, inden I eksploderer op igen. Og stadig lige prøve at se, om I hurtigt kan squeeze den. 3 sæt af den. Her holdt vi det til 8-10 rep. Et følesæt og så faktisk 2 ret hårde sæt på den her. Tredje øvelse af rowøvelsen, vores fjerde øvelse i det hele, det var Yates Row, og Yates Row det er opkaldt efter en tidligere 6 gange vi stod løbet, der hedder Dorn Yates, der i stedet for at køre overhånds barbell row, som er almindelig, så tror jeg faktisk, det var ham, der ligesom gjorde det populært at køre den med underhånd. Personligt kan jeg bedre lide at køre den med underhånd, jeg synes, jeg får en bedre kontraktion, men det er sådan lidt en smagssag. Og så kan jeg faktisk bedst lide at køre den med en iset bar, altså den her bukket bar, som I kan se, vi kører her på videoen, fordi jeg synes, at det lige vinkler albuen en lille smule ud, så jeg får en bedre kontraktion, og den er ikke så hård for håndledene. Det kan jeg lege lidt med, man kan selvfølgelig også sagtens køre det med en lige stang. Super fed øvelse. 3 sæt af den, der kørte vi lidt højere, 10-12 rep. Men der kan I også sagtens gå helt ned og køre 8 rep uden problemer. 6 måske nogle gange, alt efter hvor god I er til den her. Husk nu, selvfølgelig skal det være tungt, men det skal ikke være på kompromis af formen. Så sørg for at køre så tungt I kan, men med fuld fokus på hver eneste rep. Det er altså det vigtigste i det her.
Sidste øvelse, der skulle vi have noget nederryg. Nu havde vi ben i går, så vi var begge to lidt smadret i lænden. Vi skifter lidt mellem at køre hyperextension, eller hvad det hedder, køre rack pulls, når vi kører ryg. Og fordi at vi havde kørt ben i går, nu er jeg, specielt Frederik havde kørt en del dødløft i går, så er vi godt smadret i ryggen, så plejer vi ikke at køre rack pulls lige efter, når det falder sammen med, at vi skal køre ryg dagen efter ben. Så plejer vi at køre hyperextension, og det gjorde vi også i dag. Der kørte vi weighted hyperextension, vi kørte 3 sæt. 10 rep. På det sidste rep, der lavede vi dropset, hvor vi først kørte med vægt, smed den, og så kørte vi lige 10 rep med bodyweight. Det var sådan set det. Det var dagens rygtræning. Hvad det hedder? 5 øvelser. 1 pulldown. Hvis I gerne vil have noget mere fokus på video, så kan I eventuelt køre 2 pulldown øvelser. Det gør mig og Bouncer også tit. Men generelt de fleste, de har nemt ved at få hvile, de har svært ved at få tykkelse og dybde i ryggen, så derfor så anbefaler jeg 1 pulldown, 3 rowøvelser for eventuelt med forskellige greb. En god idé, det kunne være et overhåndsgreb, neutralt greb og underhåndsgreb. Nu kørte vi underhåndsgreb i dag og 2 med overhåndsgreb, men den ene, det var længere nede i ryggen, og så kørte vi den her øvre ryg bagskulder. Men jeg kan godt lide det her med, at man varierer, så man får en med underhåndsgreb, en med neutral og en med overhåndsgreb. Så man ligesom det hele rundt. Og så slutter man af med lige at ramme i rektierne, altså musklerne, der sidder op langs rygsøjlen og specielt nede i lænden. Og det er rack pulls og hyperextension, der er gode til sådan nogle øvelser. Så den slutter vi af med, så går hele ryggen rundt. Så har vi lige noget mave, det tager vi bagefter. Det har vi altid sammen med ryggen, men det er ikke med i videoen her. Det kommer på en anden video. Jeg tror, det var det. Jeg har en overraskelse til Frederik, så det er, næste gang vi laver videoer, så laver mig og Frederik en challenge, og det vil sige, at vi skal lave 100 burpees på 10 minutter, det vil sige, at vi skal lave 10 burpees i minuttet, hvor mig og Frederik kører mod hinanden i de her 10 minutter, og så udfordrer vi selvfølgelig jer derude til også at se med. Når I ser videoen her, skriv i kommentarfeltet, hvis der er nogle challenge, I gerne vil se mig og Frederik dyste mod hinanden i. Hvis det er muligt for os, vi behøver ikke være gode til det, men vi skal selvfølgelig kunne udføre det, så kaster vi os gerne ud i det. Så skriv i kommentarfeltet, hvis I ser mig og Frederik gøjle rundt i et eller andet, hvor jeg tænker, det kunne være meget sjovt at se jer presse ud i det her. Og husk nu, at I også helst selv skal kunne gøre det. Det kunne være, I blev inviteret med. Det ved man aldrig. Det kommer an på, hvor dum udfordringen er. Men tusind tak, fordi I kiggede med. Husk som sagt, lige abonner, tryk på klokkeikonet. Så I ikke misser de her videoer, og skriv i kommentarfeltet, hvis der er noget, I gerne vil se noget mere af. Tak fordi I kiggede med.